lært utrolig meget om mig selv af at gå på efterskole, og jeg har lært rigtig meget om, hvordan man omgås sammen med andre mennesker. Men allermest om, hvem jeg er, og hvad jeg synes, og hvad mine meninger er om ting. Der skal ske rigtig mange forskellige ting, men mest det der med, at det hele skal ligesom pakkes sammen på en blid måde. Og alt skal ned for opslagstavlerne, og det hele skal skrubbes og skures og stilles som da vi kom. Det skal se ud som da vi kom helt tomt. Det bliver ligesom at sige, nu skal de her minder, de skal ned i en rygsæk, og så kan vi pakke dem ud senere, når vi kommer hjem igen. Det vil blive meget, meget hårdt at skulle sige farvel til min roommate. Hun har set mig glad, og hun har set mig ked af det, og vi har fjollet sammen, og vi har snakket om de seriøse ting sammen, så det bliver med mange blandede følelser. Man ved, hvor hårdt det bliver at sige farvel til hinanden. Jeg kan næsten mærke det. At det bliver skide hårdt. Tak for et fedt år. Det har virkelig været fedt at møde dig, men samtidig også så var det trist, at vi skal sige farvel til hinanden. Jeg kommer til at sige farvel til det her virkelig fede fællesskab, som det er. Altså, det er virkelig det, der beskriver efterskole. Det er fællesskabet. Snakkes. Ses. Man siger jo bare farvel til alle og sørger for at få set det hele en sidste gang og sådan noget. Et efterskoleår, det siger man jo svarer til 7 mennesker, og det synes jeg helt sikkert passer. Den tid, det har taget mig at lære mine veninder derhjemme at kende, den tid, jeg har gået heroppe, der har jeg jo lært dem at kende på samme måde og måske mere tæt. Farvel. Kan du nu passe godt på dig selv? Det har været så fornøjeligt at have dig som elev. Man lever sammen, man bor sammen, og man er sammen hele tiden. Og man har grint sammen og grædt sammen. Man har virkelig oplevet alt sammen.